Jeg skal lave en opgave om differentiel regning, men hvad er differentiel regning? I differentiel regning, der har funktioner, som kan skrives som f af x. Når de her notationer bliver differentieret, så kalder vi dem for afledte funktioner, og der kan de skrives som f mærke af x. Jamen, jeg har noget, der hedder tangentbestemmelse og monotonforhold. Kan du forklare, hvad det er? Når vi snakker om monotonforhold, så snakker vi også om hældninger, så det vil altså sige, at en funktion den kan være voksende, konstant eller aftagende. Hvis vi nu leger, at jeg har en funktion. Lige nu, så er jeg en funktion, der er voksende. Heroppe, så er jeg konstant, det vil sige, at jeg hverken er aftagende eller voksende. Og her er det her bær, så skal jeg for mit globale maksimum, fordi at jeg ligesom er det øverste punkt. Nu er min funktion aftagende, og den fortsætter altså fra mit globale maksimum, og så ned til minus uendelig. Jeg forstår det godt nu, men har du kendt en ting? Hej, jeg hedder Line, og nu vil jeg gå lidt mere i dybden i forhold til multiforhold. Når vi snakker om multiforhold, kan man forklare det som, når vores afledte funktion er plus, er vores oprindelige funktion voksne. Og man kan også tage som 0, så er vores globale, så er det et globalt maksimum eller et globalt minimum. Når en funktion er et minus, så er den sjovt nok. Okay. Jamen, Line og David, har I ikke nogle gode huskeregler, som man kan bruge? Det synes jeg er et rigtig godt spørgsmål, og jeg har faktisk en virkelig god huskeregel til dig. Hvis vi nu har konstantmængden, som jeg lige vil forklare for dig nu her, der har vi en funktion, som hedder f af x er lige med 2 gange 2x i anden. Den her funktion, den vil vi gerne differentiere. Derfor så skriver vi f mærke af x, der er det notationen, for når man skal differentiere en funktion. Og så sætter vi det hele i en parentes, for ligesom at vise, at nu vil vi gerne differentiere det her. Men husk selvfølgelig vores mærke. Når vi så har med konstanten at gøre, konstanten, det er 2 i det her tilfælde. Fordi at der, hvis man ikke er koblet op nogle funktion, ligesom 2 er koblet op på x i anden. Så skriver vi fx, f mærke af x, er lige med. Så skal man tænke på det her, som om, at funktionen, den er lidt sejere end konstanten. Og derfor så må konstanten ikke være med i parentesen. Derfor så sætter vi 2 ud fra parentesen, og så differentierer vi 2x i anden. Så nu har vi den her funktion, som vi gerne vil have differentieret. Og vi kan se, at det her det er en totalfunktion, så vi kan skrive det sådan her. Og så skal vi så trække det her total ned foran 2x, og så skal vi 2 minus 1. Så nu kan vi ligesom differentiere den her funktion, mens at vores konstant stadig er ude fra parentesen. Når vi så har gjort det, så skriver vi 2, så kan vi så se, at her bliver, fordi at når den er opløftet i 1, så forsvinder vores total, så her får vi 4x. Nu har de her funktioner ligesom lavet færdigt, så derfor så må 2 godt igen bare med. Og så kan du ligesom gange 2 op på den her. Så hedder den 2 gange 4x. Så nu har vi 2 gange 4x, 2 gange 4x. Det er alligevel rooted x. Tak for det, jeg forstår det meget bedre nu. Men jeg har sådan en opgave om produktplanen. Kan du også forklare det? Hej, Line er tilbage igen, fordi at den lige skulle på tøjet. Men nu vil jeg forklare om produktplanen. Produktplanen lyder på, at man skal gange 2 funktioner med hinanden. I vores tilfælde er det f til x og g til x. Vores værdier er f til x er lige med x i anden, og g til x er lige med 1 i x. For at gange dem sammen, skal vi masser med en parentes. Lad få demonstrationen, undskyld. Skal vi sige g til x gange med f til x, det går vel ikke for det mærke, for det til differentieres, lige med x i anden gange e til x, fordi at det er vores værdier i de her parenteser. Og så skal vi gange dem sammen, som vi gjorde her, så skriver vi et x2 mærke, for det er det, vi skal differentiere, gange e x, som vi gjorde der, og så siger et produktplan, at vi skal udnytte plustegn for at sige plus x i anden gange es. Så vi skal gange dem sammen og skrive plus vores to funktioner sammen, fordi at man tænker på, at man skal gange dem sammen begge steder, og det skal være lige. Og hvis man har svært ved at huske, hvordan at de skal differentieres på skift, kan man tænke på en ramse, som lyder på, at lige børn, det leger bedst. Og nu
skal vi så aflede ved hjælp af potensreglen, som lyder på 2 gange x opløftet i 2 minus 1. Den er afledt. Så skal vi gange den med ax plus x i anden gange den afledte funktion af ax, som er en eksponentiel funktion, så den bliver det samme. Og det er så lige ved, når man siger 2 gange x opløftet i 2 minus 1, så skal vi sige 2 minus 1, det er 1. 2x opløftet i 1, det er 2x. Og så se her, skal vi gange det i ax'en plus x i anden gange x. E opløftet i x, fordi den afledte funktion, den kunne det sammen. Det her er vores svar.